I sidste episode af Kongerne af Premier League, der hentede vi en meget stor spiller tilbage til klubben. Og i dagens episode, der skal vi faktisk møde hans gamle klub, hvilket er lidt mærkeligt at sige, fordi det er normalt Chelsea, man snakker om, når man siger Hazards gamle klub. Men nej, vi skal møde Real Madrid, som vi kan se, vi har lige hentet Hazard, og han står faktisk hernede. Han har været den største handel, i hvert fald den dyreste handel, der har været. Det er transfervindue, hvilket er ret crazy. 64 mil, det er også mange penge at give for en spiller, der er 30 år, men det er jo ingen ringer end Eden Hazard, som jeg glæder mig utrolig meget til at få bugt. Vi kan se, som sagt, vi har Real Madrid her, og der skal ske en masse ting i den her episode her. Netop, at vi skal nok prøve at se, om vi kan få hentet nogle transfers ind, og så videre. Så den tager vi til den tid, i hvert fald først og fremmest, så lige at tage et kig på holdet. Jeg skulle faktisk lige hurtigt have gjort det her, faktisk. Med at lige have rykket Jorginho op en lille bitte smule, så han får sin rigtige position, eller hvad man skal sige. Men jeg føler bare, vi er nødt til at prøve at eksperimentere lidt med det her hold her, fordi jeg ved ikke, om 4-2-2-2 er vejen, eller om jeg faktisk skal ud og måske prøve en 4-3-3 i stedet for. Det kunne jeg også godt overveje. I hvert fald en ting, jeg gerne vil, det er at have Reece James i stedet for Aspi. Han er bare hurtigere. Og det er faktisk pretty much det. Udover det, så føler jeg igen, altså, jeg føler, der er mange spændende ting ved holdet. Vi skal bare lige have bygget ordentligt på, og selvfølgelig lige have tilføjet de spillere, jeg selv føler, vi kunne have brug for. Men om ikke andet, så føler jeg faktisk bare, vi skal ind og spille vores første kamp i den episode. Og som I kan se her, så er det faktisk ikke sådan det helt store, vi har været ude at lave. Det er, som altid, men de på kassen, det kommer der til at være formentlig hele serien. Jeg tænker, Kepa kommer til at stå i cup-kampen selvfølgelig, når vi kommer ind i det cup-afkup, FA-kup osv. Reece James er så for lov til at starte på højre bakken her. Jeg er meget spændt på AC og Rüdiger inde i forsvaret, inde i midterforsvaret i hvert fald. Chilwell ude på venstre bakken. Jorginho og Kanté selvfølgelig som altid på midtbanen der. Og så prøver jeg faktisk at stille op selvfølgelig med Havertz, men den her gang med Pulisic i stedet for Sheik. Jeg tror bare, han kan give noget andet Pulisic, så vi prøver at give det et skud. Og selvfølgelig Werner og Lukaku op foran, og vi kører igen med den her. Vi kører med, vi prøver på legendarisk. Det er semifinalen i den her venskabskampsturnering, så ja, lad os da bare se, hvordan det går. Godt spil. Lægger den af til Lukaku, den skal da bare prøves. Med venstre skøjten! Jeg troede faktisk, den var tættere på at gå ind, end den måske lige var. Timo, Okay, tager bolden med i løb, og hvem har vi indover? Kommer der, og det er Pulisic! Og det er Pulisic, der gør det til 1-0. Let's fucking go! Vi satte ham ind af en årsag, og det der, det var faktisk ikke årsagen. Det var ikke fordi, jeg tænkte, han ville score mål, men det gjorde han alligevel! Let's go, Pulisic. Gør det til 1-0. Faktisk et virkelig godt opspil. Timo Werner, det er et fantastisk træk, det der. Ja, så har du ikke så meget at gøre. Den skal da bare ind foran Pulisic. Nemmeste måde, han kommer til at score i sin karriere. 1-0 til os. Ah, det er godt spil. Og får de den lige igennem? Ja, de spiller den godt rundt her. Real Madrid. Oh my god, få den væk. Få den væk. Det var et latterligt godt opspil, Real Madrid. Det er det, der var legit første gang i hele kampen, de var oppe i vores felt. Og så får man det ikke, og det er så farligt. Ja, det... Puha, der slipper vi billigt. Det er bare lidt unødvendigt boldtab, jeg laver der. Specielt når kampen ville blive ført af, hvis jeg bare havde kørt den op i stedet for. Det er godt spillet. Ind foran. De formår altså lige at gøre det farligt her til sidst, Real Madrid. Ellers igen, som sagt, hele første halvleg har jeg siddet på alt. Der har ikke været de største chancer, udover lige den, jeg scorede på, så havde jeg skudt frem med Lukaku. Men det er klart også, der har haft optræk til det meste. Men lige her de sidste par minutter af anden halvleg, der kom Real Madrid alligevel frem. Og ja, det kunne godt have blevet farligere i hvert fald. Så der er vi heldige, at vi trods alt stadigvæk ikke har lukket et mål ind. 1-0 står den altså, og... Rüdiger, han er lidt træt, men jeg tror det går. Jeg tror ikke, der er nogen nødvendighed for nogle nye udskiftninger, så jeg tænker bare lige, vi lader den køre indtil videre. Og så har vi kørt Kai Havertz. Øj, var det godt spillet. Altså, der skal bare afsluttes, og det bliver der. Og den står 2-0. Jeg har faktisk ikke regnet med, at han sparkede den der ind. Kai Havertz, jeg har faktisk ikke rigtig, at man sparker den der ind, fordi det er sådan lidt en spidsvinkel alligevel, og jeg synes nogle gange, det driller lidt med de der low turn, men den der, altså den kan jo ikke sidde bedre, 200 toss, kampen er, jeg har lyst til at sige, den er afgjort, jeg skal ikke jinx noget selvfølgelig, men må ikke, den er det, lad os bare forlade de udskiftninger, mens vi kan, Aspi ind på højre bakken, Thiago Silva ind på center bakken, Kovacic i stedet for Jorginho, I guess, Mason Mount i stedet for Havertz, og spørgsmålet er, om vi så bare kører, jeg går ud fra, at vi kører Sieg igen i stedet for Pulisic, og så Hazard op på angriberpladsen, må det være i stedet for,
i stedet for Lukaku. De får lige en sidste mulighed her, måske Real Madrid, Toni Kroos. Får den der, smækker den ind over, men de griber den, og der bliver fløjt af. Og vi vinder 2-0. Let's fucking go. Fantastisk sejr det her. Det var så nødvendigt også, efter jeg i sidste episode virkelig ikke følte, det fungerede. Så kom vi altså rigtig godt igen her. Spiller en rigtig god, kontrolleret kamp. Real Madrid presser lige lidt på der i slutningen af første halvleg, men ud over det, så var de ikke nærmere noget som helst. De var aldrig rigtig sådan op og prøve at forsøge at skabe noget. Hvorfor lignede det, at... Hvorfor ligner det, at Harvard skal hen og trøste Lukaku der, som han var trist? Det forstår jeg ikke lige. Nå, okay, vi vandt kampen, men det er fint nok. Altså, ja, som sagt, vi var bundsolide. Styr på det fuldstændig. Real Madrid skabt nærmest ingenting. Var alt det rigtige i nærheden af vores felt. Så ja, alt i alt, super tilfreds med den her præstation faktisk. Efterfølgende kan vi se, at vi har fået et par mails. Og den allerførste er, at Ren har budt 2,8 på Charlie Musunda. En spiller, jeg praktisk talt aldrig nogensinde kommer til at bruge, så ja. Lad os da bare acceptere det. Og så har vi samtidig også et... okay, Piemonte Calcio har accepteret vores forslag om at lege Hudson Odoi i et år. Det var det sidste episode, hvor det var, at jeg sagde... Jeg kan godt lige sige, at Piemonte Calcio, det er selvfølgelig... Det er Juventus. Lad os bare kalde deres rigtige navn. Det er fucking åndssvagt, det der. Juventus har budt... de bød jo, altså de ville lege ham et år, så ville de have en købsklausul også. Jeg var sådan, nej, det er jeg ikke interesseret i, jeg vil bare kun lege ham ud. Så det gør vi altså her, accepterer tilbuddet, og så har vi jo måtte, har vi fået et tilbud på Mount? Nå, ja, det er rigtigt, vi har fået et tilbud på Mount. Var det der, har jeg afslået det, eller har jeg sendt et modbud? Måske har jeg sendt et modbud. Hvorfor kan jeg ikke huske? Hvorfor kan jeg så ikke huske det? Det er lige sådan et par dage siden. Nå, anyways, yeah, very nice. Som I kan se, vi skal faktisk møde Bayern. Den 18. i finalen i den her venskabskampsturnering bliver super spændende. Indtil det, tror jeg, at vi er ved at kigge på noget mere transfers. Okay, vi kan så se, at vi lige får et svar på det med Mason Mount først og fremmest, hvor der står, Valencia, jamen de vil ikke opfylde de krav, jeg havde på prisen. Så ja, fint. Det overlever jeg nok med. Så Solo har tilbudt at lege Chovic Holabar i 2 år. Ja, sure. Why not? Hov, jeg kom til. Jeg kommer til at trykke afslå tilbud. Nej, jeg ville selvfølgelig have trykket acceptere, men vi må håbe, der kommer et bud til, så han rent faktisk kan blive lejet ud. Men ja, lad os jo tage et kig, fordi... Altså, jeg har jo kigget lidt på, om vi skulle have en ekstra forsvarsspiller ind. Sådan, det kommer lidt an på os, hvis vi for eksempel skal have med ASP, hvis vi skal have med... ja, hvem ellers det skulle være, det ved jeg faktisk ikke. Chillwell måske også. Så kunne det være, man skulle ud og kigge på noget, men det er sådan lidt lige nu, så alligevel sådan lidt, jeg vil gerne kigge på nye spillere, men det kræver også lidt, at jeg faktisk kommer af med dem, jeg har, først og fremmest. For ellers kan jeg jo nok ikke købe nogle nye spillere. Jeg tænker i hvert fald en ting, jeg rigtig gerne vil, det er lige at prøve at bruge den anden formation, jeg egentlig også har sat op, den her 4-3-3 offensiv version, som jeg egentlig, jeg tror, jeg har bare på den anden side, den jeg kommer til at bruge mest i løbet af sæsonen her, fordi der har jeg faktisk kanter, i stedet for bare det offensive midtbanespillere. Det hjælper lidt for eksempel også en spiller som Hazard, vi har hentet ind og så videre. Jeg tror, det ville gøre lidt mere gavn i hvert fald, hvis det var det, vi gjorde. Så kommer vi nogenlunde til at stille op sådan her, I guess, normalt. Men så igen, så er det måske det, jeg vil skille mig med nogle spillere, som Ziyech kunne for eksempel godt finde på at sælge, og så hente en ny højre kant ind i stedet for. Så det er jo faktisk sådan. Der er en spiller, jeg selv har kigget på rimelig meget. Og det har med Jules Koundé. Og det, der gør det fedt, det er, at jeg havde allerede i forvejen faktisk luret ham lidt og tænkt, det var måske en spiller, jeg godt kunne finde på at hente ind til holdet. Og der er faktisk en del af jer, der har skrevet også som et forslag, jeg kunne hente Jules Koundé ind. Og jeg er bare sådan, det er perfekt, det giver så god mening, hvis jeg i forvejen havde tænkt mig at kigge på ham. Og der er mange af jer, der også foreslår ham, jamen, skal vi ikke bare prøve, om vi kan købe ham? Jeg tænker, jeg prøver noget for eksempel at smide... Hvis jeg nu smider en Azpilicueta oveni, fordi det er faktisk en spiller, jeg har på transfersen. En spiller, jeg nok, altså jeg tænker, vi skal nok af med en centerback, før vi henter en ny ind. Så hvis vi nu siger, igen, vi smider Aspi oveni, og tilbyder et transferbeløb, lad os sige på 20 mil. Lad os se, hvad de siger til det, først og fremmest. Hey.
Det var han ikke tilfreds med. Bro, 20 mil og Azpilicueta. Altså, jeg er godt klar over, at det ikke er vanvittigt deal, men kommer alligevel. Alligevel. Det er lidt vildt, han bare var sådan, nej, det gider stille ikke. Okay, det kommer nok ikke til at ske med kun det. Altså, lad os nu lige give det et par dage, så kan vi da lige prøve at kigge på ham igen. Okay, vi får et nyt tilbud på leje om Chalobah. Den her gang fra Elche, 2 år. Den her gang, der trykker vi altså til at tilbyde. Let's go. Det lykkedes os. Vi fik det. Sådan der. Tør Chalobah. Forhåbentlig går den hjem, så er han lejet ud. Og inden vi finder ud af mere end det, så skal vi jo faktisk ind og spille. Det er vores første finale med det her hold her. Bliver interessant mod Bayern. Et af de stærkeste hold i hele verden, hvis ikke det stærkeste hold. Jeg har ikke rigtig nogen forventninger til det faktisk. Jeg tænker bare, at vi skal sgu bare ind og spille. Vi prøver den nye formation af den der 4-3-3. Jeg vil gerne se, hvad den kan. Nu ved jeg godt, den der 4-2-2 fungerede meget fint mod Real Madrid. Men jeg har det også bare sådan lidt, at det er fint, at den fungerer nu. Men på lang sigt ønsker jeg nok helst, at det bliver 4-3-3 i stedet for. Så hvorfor ikke bare teste den af imod den allerhårdeste modstander? Derfor stiller vi altså også op således her med Mendy på kassen, Reece James, AC, Rüdiger og Chilwell nede i forsvaret med Kanté, Jorginho og Havertz nu på den tremands midtbane der. Og så de tre forreste i den her 4-3-3 offensive version, det er Ziyech, Lukaku og Werner. Oj, hvordan har vi så meget plads? Oj, jo, ved du hvad? Oh my god. Der skulle vi simpelthen få med den der. Come on. Kai Havertz her. Afslutningen med venstre benet. Endelig. Thank you. Grunden til, at jeg sukkede før, da det var, at Hakim Ziyech ikke fik bolden i første omgang, det var fordi, jeg har legit i første halve time, har jeg haft sådan 40 af dem, eller okay, selvfølgelig ikke var. Jeg har haft rigtig mange chancer, hvor det var, at der var en mulighed for at spille den dybt, og så bliver afleveringen bare ikke, altså bare, afleveringen er bare alt for dårlig. Og det var den igen der til Ziyech i første omgang, det var derfor, jeg bare var sådan, altså nu stopper det simpelthen. Så får han så faktisk muligheden igen, skal gøre det til 1-0, det gør han ikke, vi vinder bolden højt op, Kai Havertz får den, Kai Havertz viser, hvordan det skal gøres. Let's go. Ah, pis. Oh my god. En afslutning. Det skal være Rüdigers. Det var ikke Rüdigers. Indlægget Mendy. Bliver ført til halvleg der. 1-0 til os. Det er svært at sige fortjent. Det er jo ikke fordi der har været så mange chancer, men det er bare, jeg føler det også, der har forsøgt at kreere mest. Bayerns eneste faktisk mulighed for noget som helst, det var deres skud på overliggeren, ellers har det ikke engang været i nærheden at skabe noget. Hvor jeg trods alt føler, at jeg har haft optræk til en del muligheder, bare aldrig rigtig sådan kommet igennem, lige fået den sidste aflevering til at hænge sammen. Men 1-0 står den til os, trods alt. Sindssygt det der Timo. Lægger den op her. Han får den igen her, Timo Werner. Så skal den så bare ind over. Der mangler nogen. Hvem har vi der? N'Golo. Kante. Gør det til 2-0. Ja, tak. Og Kante med en jubelscene. Det er faktisk helt. Det er følt. Det er bare mærkeligt. Det er bare mærkeligt at se det der. Men ja, tak. 2-0. Igen fuldt fortjent. Godt afspil. Lækkert lavet. Kante er alle spillere. Det er dejligt træf, han får på den. Gør det til 2-0. Og i samme omværing, så tænker jeg lige hurtigt, vi kan få lavet. Hvad hedder det? Fejl, som jeg har gjort alle de her kampe i den her træningskampsturnering. Lad os bare lave de udskiftninger, vi kan. Ace, eller Azpilicueta ud på højre bakken i stedet for Reece James. Thiago Silva i stedet for Rüdiger, tænker jeg så, fordi Rüdiger er egentlig den, der er mest træt. Kovacic i stedet for Kanté, tænker jeg så faktisk, det bliver, fordi Jorginho har mest energi. Mason Mount, den selvfølgelig bare i stedet for Kai Havertz, den er sådan rimelig oplagt. Pulisic i stedet for Hakim Ziyech. Og mine damer og herrer, til Eden Hazard, i stedet for, kom ind i stedet for Timo Werner. Oj, det er en god afslutning. Vigtig hånd, men de han får på. Indlægget. Den ligger sgu egentlig ikke helt dumt. Kan vi lige få den prikket væk? Det kan vi heldigvis godt. I den Hazard. Hvordan var der ikke frispark der? Okay, vi fortsætter selvfølgelig så bare.
Ja, og så har vi kørt Christian Pulisic. Look at that pace. Manden er lynhurtig. Afslutter udfra. Og nøjer med kæft en redning, det der er. Smækker den her lige ind i skallen på. Det var egentlig Lukaku, men det er i stedet for Eden Hazard af alle spillere, der får hovedet på at gøre det til 3-0. Ja, okay. Ah, det er godt spillet. Vi skal ikke lade dem. Vi skal ikke lukke dem ind i kampen igen. Så har vi kørt. Oh my god. Eden Hazard. God plads. Ude på kanten. Jeg ved ikke, hvorfor står vi deres forsvarsspiller op? Hazard. Ind til højre benet. Skal gøre det til 3-0 der, Eden Hazard. Kom igen. Lækkert lavet. Thiago Silva har stille og roligt styr på den der. Og jeg ved ikke, det var ikke der, jeg parrede den hen, men okay. Skal det lige have en sidste chance med Bayern? Vi vil gerne lige holde det der clean sheet. Please. De får selvfølgelig hjørnspakket med. Come on, ref. Fløjt nu bare af. Altså, fløjt nu bare af i stedet for det der. Men okay, vi tager det lige med. Edward Mendy ud og griber den der. Og så bliver der fløjt af. Mine damer og herrer, vi er American Challenger Cup mestre. You'll never sing that. Let's go. Hvorfor går spillerne og jubler, som om de lige har vundet Champions League-finalen? Bayern-spillerne ser rigtig skuffet ud. Rigtig, ja. Ja, okay. Jeg tror, det havde været i virkeligheden, så havde alle bare gået og sådan et, fint nok. Tak for kampen, anyways. Hvorfor? Ja, det er da meget cute. Det er da meget cute, men altså, let's be real. Begge hold er pisse ligeglade. Det er bare fedt at vinde en kamp, selvfølgelig. Men at vi vinder trofæ, nu er jeg ikke engang at se, at vi løfter trofæet. Hvis de vil overhovedet vise det. Nå, igen. I don't really give a shit. Men vi vinder altså 2-0 her mod Bayern. Fuldt fortjent. Klart det bedste hold hele kampen igennem. Okay, vi har simpelthen modsat bud på Jorginho, men de har budt ham der Lodi. Who the fuck is that? En venstreback. Okay. Og 6 mil. Ham der Lodi, der er 23 år. Han ser ikke engang dumt ud. Eller dum. Han ser ikke dum ud. Lol. Okay. Det var faktisk virkelig decent spiller. Jeg har aldrig hørt om ham før. Altså, det er da egentlig lige før, men altså, så alligevel. Altså, det er jo ikke sikkert, at jeg kommer af med Ben Chilwell. Jeg tror, jeg vil prøve at se, om vi kan forhandle i stedet for. Se, det her, vi nu siger, forsvarende byttespiller, Lad os lige hurtigt se, hvad de har egentlig. Har de noget spændende? Marco Llorente. Det vil faktisk være sindssygt. De har selvfølgelig også det Paul, men han er lige skiftet. Kunne man så ikke sådan, og så vil vi i stedet for. Okay. Okay, jeg kommer til at trykke afgive bud, for folk, det sejler fuldstændig det her. Oh my god. Det jeg ville have gjort, det var, at jeg ville, i stedet for at de giver os ham der, hvad fanden var det, hedder Lodi, og så 6 mil, så ville vi i stedet for give dem Jorginho og nogle ekstra penge for at få Marcos Llorente ind. Det er bare anden gang i den episode, jeg kom til at trykke, da jeg ikke ville, for goddammit. Og endnu en transfer, der selv gik igennem, fordi jeg kom, ja, vi fucker også op med Schultz kun det. Jamen det går godt, det går godt det her, for fuck's sake. Okay, der er lige sket en masse her. Først og fremmest, Hudson-Odoi er officielt blevet udlejet til Juventus. Fantastisk, håber han får et godt år der. Charlie Musunda solgt til Rennes. Lækkert. Vi må tage et nyt bud på Jorginho. Real Madrid er interesseret. Den her gang, ikke nogen byttespiller. Eller ikke nogen spiller i bytte. Den her gang, ikke noget, jeg kan fuck op. Og det er sgu egentlig lige før, jeg bare tror, jeg vil sige, ja tak, vi sælger ham. 50 millioner synes jeg godt givet ud. Han er 29 år gammel, så jeg tror faktisk, vi accepterer det. Og så har vi samtidig også fået et tilbud på Ross Barkley. 15 mil fra Aston Villa. Ja, ved du hvad? Why not? Og en dag senere kan vi også bekræfte, at Trevor Chalobah er blevet udlejet officielt til Elche CF på et 2-årigt lejeophold. Og kan vi have officielt nogle nyheder her? Ross Barkley er blevet solgt. Let's go. Jorginho er blevet solgt. Let's go. Vi har samtidig modtaget et tilbud på Loftus-Cheek, eller et bud på Loftus-Cheek fra Olympique, jeg ved ikke, hvordan du siger det faktisk, Lyon, på 7 mil. Igen, jeg har ikke nogen grund til at prøve at sidde og forhandle med dem, for jeg kommer ikke til at bruge ham anyways, så lad os bare sige ja tak. Og igen, få dage efter, jamen så er det officielt, vi har solgt Loftus-Cheek til Lyon. Og nu tænker jeg, hvis jeg ville have et kig på holdet her faktisk, fordi nu er Jorginho gået ud, eller ikke gået ud, men han er solgt. Så altså, Kovacic skal selvfølgelig lige ind og starte.
ham her Lewis Baker, ja, sorry to say, du kommer ikke i nærheden af den her startopstilling her. Spørgsmålet er, det vil egentlig bare lige Saul, vi smider ind i stedet for sådan her, og... se, nu er det sådan lidt, hvad skal man så have fat i stedet for? Jeg vil nok gerne have fat i endnu en midtbanespiller stadigvæk, en mere defensivt orienteret slags. Så har vi Kovacic, vi har Saul, vi har Kanté. Vi skal have en erstatning for Jorginho. Spørgsmålet er, hvem det bliver. Jeg tror faktisk, jeg har en liten rette mand til jobbet. Leon Goretzka, som jo sjovt nok har nok det mest vanvittige kort i Ultimate Team. Tænker vi på at se, om vi ikke kunne hente ham. Han er en dyr herre. Skal nok byde mellem 102 og 148 mil. Ja tak. Lad os se, hvad de siger til det. Hvis vi nu prøver at tilbyde transferbeløb. Lad os bare sige 100 mil lige ud. Lad os håbe nu, det, vi har prøvet to gange, at de er blevet skræmt direkte væk, efter jeg har givet et bud. Lad os håbe, det ikke sker den her gang. Lad os se, hvad der sker. Vi vil ikke slippe Goretzka for det, men vi er villige til at sætte ham for 139 mil. Og så 5% fucking videresalgsklausul. Oh my god. 5% videresalgsklausul kan jeg leve med. Men hvad med 120 mil måske? Det er kraftedme også mange penge. Men han er surface rated. Han er 26 år gammel. Og er generelt bare en vanvittig spiller. Vi prøver at afgive et modbud. 120 mil. Lad os se, hvad de siger til det. 129,5. Det er kraftedme mange penge. Men ved I hvad? Vi fucking gør det. Let's fucking go, boys. Leon Goretzka, 129,5 mil. Lader lidt mange penge. Jeg ved det godt. Men prøv at vise. Det er creme de la creme. Creme de la creme af midtbanespillere. Altså, der er ikke noget at komme efter. Han skal til London. Det skal ske på alle fucking bekostninger. Og selvom jeg bruger alle mine penge på det, men... Det kan noget. Lad os komme i gang med at forhandle. Forhåbentlig bliver det ikke noget problem. Nøglespiller, det kan der ikke være nogen tvivl om. Ja tak, det var det, jeg havde på. Selvfølgelig, 4-årig kontraktlængde, synes jeg giver rigtig god mening. Jeg er sådan set ligeglad. Men ikke nogen grund til at tilføje en frikøbsklausul. Nej, helt enig. Perfekt. Accepterer. Og du giver, eller de vil have 120.000, det er det samme, man får i forvejen. Transferbonus på 1,5 mil. Og en transferbonus på, eller en bonus på 1,8 mil, når han spillede 15 kamp. Igen, det er allerede noget at gå op i, for jeg ved ikke sådan, hvad der faktisk er acceptabelt at byde her. Så lad os bare gå med til det. Og med det, så er der kommet en ny spiller til truppen. Leon Goretzka, mine damer og herrer. Velkommen til vinderholdet. Så tror jeg samtidig, at vi prøver igen. Vi prøver lige hurtigt på kun det. Lad os bare lige hurtigt se, om der kunne ske et eller andet. Hvis vi nu i stedet for siger, at vi tilbyder Azpilicueta, og den her gang tilbyder 30 mil, og det er så meget har jeg engang. Hvad hvis vi nu byder dem Hakim Ziyech, og tilbyder 10 mil? Bare et forsøg. Bare et forsøg. Så, what? 45 mil ved siden af Hakim Ziyech. Nej tak. Er det fucking sindssygt? Så de vil have en ret fornuftig spiller og 45... Fuck out of here. Fuck out of here. Åh, goddammit, jeg gad så godt have kunnet det til klubben. Det er bare så fandt, den er så oplagt også på grund af, at det er med i virkeligheden og sådan noget der. Men der er no way, no chance, jeg giver i nærheden det, de her. De er jo fuldstændig syge hovedet. Nå, men altså ligegyldigt hvad. Så god ret til at komme til klubben. Og det kan altså også noget. Look at those stats. Hold kæft, det er vildt det her. Leon Goretzka, fantastisk spiller. Glæder mig til at bruge ham utrolig meget i løbet af de næste kampe. Men det bliver selvfølgelig først
i næste episode. Fordi for nu så er der altså ikke mere at komme efter i den her episode her, mine damer og herrer. Vi kan se, vi er i august måned nu. Vi har helt indtil den 31. august, der er deadline dag, så der er lang tid endnu. Vi kan nå få solgt en masse spillere, få hentet en masse nye spillere ind. Og ikke mindst, så har vi allerede i næste episode vores officielle første cupfinale. Det har vi ikke kaldt en cupfinale, det vi lige har spillet. Let's be honest. Men det kan det her i hvert fald hurtigt blive mod Villarreal i næste episode. Det kan, hvorfor siger jeg det? Jeg færger det, jeg sidder selv og siger. Selv sidder og siger, det kan det blive. Det er en cupfinale mod Villarreal, som vi skal spille i næste episode. Men for nu så er der altså ikke mere at komme efter i den her episode her. Overordnet set, virkelig tilfreds. Vi vinder to kampe mod to utroligt svære modstandere. Og vi får solgt ud af nogle spillere, får hentet en ny ind under købet ved en Goretzka. Det bliver fandme lækkert. Så ja, alt det er virkelig positivt. Virkelig, virkelig fed, fed episode. Det lyder som lidt ananas i egen juice. Det jeg bare mener, det er, at der er sket mange ting. Det var fedt for mig at optage, okay? Det er det, jeg mener. Men ja, andet er så kan sige, selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi er det som er alt sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.